Godmorgen vennerne, og velkommen til den her video, og velkommen til min kanal. I dag, der skal vi bare hygge og pakke, og klokken 10, der kommer lige en fra boligforeningen for at vise mig, hvad jeg skal lave, inden det er, at jeg sådan rigtig kan flytte ud. Men de har sagt, at de nok skal være søde ved mig, fordi de ved, at jeg har den her lammelse, så jeg kan ikke gøre det hele. Men Mathias har lige taget arbejde, og Theo, han sover endnu, og jeg skal vågne og lige have noget morgenmad, og så skal min medicin virke i kroppen, og så skal vi i gang. Men først vil jeg lave noget morgenmad, og så tænker jeg lige lidt, at jeg lige skal vågne, fordi at når jeg bare står op og går i gang, så kan min medicin ikke rigtig virke, så den skal lige have en time, halvanden til at vågne. Så nu vil jeg lave noget morgenmad, og så vil jeg gøre de ting, jeg skal. Så vi ses senere. Okay vennerne, ham fra boligforeningen har lige været her, og det hele det så godt ud. Det eneste, der ser ud nu, det er gulvet. Og du kan jo heller ikke, som han også siger, du kan jo heller ikke forvente, at det er 100% perfekt, når det er, man har boet her i 3 år. Lige nu står jeg inde på vores soveværelse, og vores seng er pisserodet, er overhovedet ikke ret. Vi har ikke haft overskud til det, fordi vores energi er bare så brugt. Men jeg skal til at pakke tøj ned. Min søde kæreste Mathias, han har været så sød at samle en papkasse for mig, for det kan jeg ikke. Og så har jeg min kuffert her, jeg lige skal have kigget på. Så det tænker jeg lige lidt, at jeg vil gøre, før jeg overhovedet pakker alt mit tøj ned. Fordi jeg er stensikker på, i den her kuffert, der er der garanteret et eller andet. Så lad os se, hvad det er, og så skal vi så flytte det hele rundt. Og så må jeg så se, om jeg selv kan samle en papkasse. Fordi vi skal også have pakket Theos ting ned. Men nu vil jeg gå i gang med tøjet. Okay vennerne, nu er alt, som i alt, mit tøj pakket ned. Jeg mangler kun lige undertøj og strømper, men det er fordi jeg skal finde ud af, hvad jeg skal tage på de sidste 2 dage her. Og så mangler jeg at pakke Mathias' tøj. Og så mangler jeg lige at rydde op. Pakke mit makeup, der skal pakkes, som jeg ikke skal bruge før vi kommer op i den nye lejlighed. Lige nu, så bliver jeg nødt til at sidde og slappe af. Og det gør jeg, fordi det er fandme hårdt at pakke ned, når man kun har kræfter i den ene side. Så skal jeg lige sidde en time, halvanden, før jeg kan gå videre. Pisse irriterende, men det er sådan det er, og jeg gider ikke ødelægge min krop. Jeg skal også have vasket sengetøj, men det tænker jeg, at jeg gør i morgen i morgen tidlig, klokken 6. Så er det gjort. Og så skal jeg ikke tænke på det, og så skal jeg bare tænke på at pakke alt ned. Så nu vil jeg slappe af, og så vil jeg nu slutte med Theo igen. Jeg nyder, at han vil putte med mig i dag. Det plejer han ikke rigtig at ville. Men det vil han i dag, og så glæder jeg mig bare til Mathias, han kommer hjem, så han kan hjælpe. Men ja, i dag så hedder det oprydningen og pakningen, og så går vi også til den i morgen, når Theo han tager op til mine svigerforældre. Men nu vil jeg slappe af, og så se noget YouTube, og så gå videre, når jeg lige engang har kræfterne til det igen. Så vi ses. Okay vennerne. Bagepulver. Mathias han kommer hjem med 3 bagepulver og 1 eddike. Og det gør han, fordi vores toilet, det skal afkalkes. Og så sagde jeg så til Mathias, at han skal købe bagepulver med hjem og eddike. Men hvad skal jeg med 3 bagepulver? Men nu skal jeg til at bage
Men ja, men så er der jo bagepulver til, hvis vi skal bage en gang. Men så har jeg nok en veninde, der kan bruge den. Så der er nok at dele ud af. Men ja, Theo han bliver hentet i dag. Så vi skal lige ned og hente noget træpiller til hans kattebakke. Så nu vil jeg ind og tøj, og så vil jeg afsted. Og så tænker jeg bare, at når han er blevet hentet, så pakker vi mere ting ned og pakker. Nu er det snart overstået. Så ja, nu vil jeg ind og tøj, og så vil jeg sætte håret op, for det er fedtet. Og derefter så vil jeg bare have Mathias ud af døren, og så kan vi køre ned og hente det der nu skal hentes ned i Maxi Zoo. Så lad os komme afsted. Det er længe siden, jeg lige har opdateret, men det er fordi, at der er lidt stress på, at vi skal ud til en veninde nu og hjælpe hende med nogle ting. Og så når vi har gjort det, så skal vi hjem, og så i badet og op og slappe af. Men nu vil vi ned til min veninde og hjælpe hende. Og så står aftenen bare på afslapning. Så vi ses, når vi kommer hjem. Hej vennerne. Klokken den er 11:15. Og jeg er på vej i bad, Mathias er på vej ned og lade, og når jeg så har været i bad, så skal jeg bare se en mega god serie, eller et eller andet, hvad jeg nu lige har tænkt mig. Men nu er jeg i bad, og så tænker jeg, at jeg vil stoppe for i dag, fordi der sker faktisk ikke ret meget mere i dag. Så tak fordi I vil se med, og så ses vi i næste video. Mega lækker dag, mega lækker aften til alle sammen, og masser af kærlighed.